Vi filmer. Velkommen til Skudzonen Let's Play. Slide sammen. Ja. Og sådan noget. Men for lige at gøre det færdigt, så der er jo altså nogen, der synes, det gør ondt at have fået den røv. Du går klart igennem, Risa. Ja, gør diskussion færdig. Ja. Og så gider jeg ikke snakke mere om det. Jeg hører, at Ja, ja. du læser. Så der hånd væk fra min røv. No, det gør jeg ikke. Vent lige, venner her. Jeg er klar over, at det er din første gang i marken. Du må Kæft snak, helvede. Hvis du skal have fat i de clockwork-dele, skal du være op på dupperne. Så hvad er din status på almindelig dansk? Altså, jeg er i kælderen, du, og jeg er ret sikker på, at jeg kan trække en ny nedbær til service-elevator, hvis du vil strømme til sikringsstationen. Hold kæft, det Det drikker. tager måske lidt tid, men jeg skal nok finde en måde Det at skal få godt, når dig jeg er ikke. Okay, så er vi ligesom i gang. Jeg skal lige sælge min vand, fordi jeg er ikke tyk. Okay. Undskyld, ventetiden at være brok, ja. Jeg gør så godt det. Ja, okay. Okay, oh fuck. You're making some good Dammit. Jakob, du skal ikke døbe, vel? Jeg kan allerede mærke, at det her det bliver et rigtig godt let's play. Ja, jeg skulle også. Og vi er allerede i gang med at falde ned, ikke engang? Ja. Jeg gider ikke gå, så jeg løber. Banen er ikke engang. Det er det gode, vi ikke spiller Ninja Turtle. Der vil det ikke mange gange. Ja, det. Eller gode. Spiller vi ikke Ninja Turtle? Hvad fanden er det så? Jamen, så slukker jeg lige. Det er nok for sjov, Bare ikke, sådan mand? en Ninja Turtle med. Det er ham der. Bentley, Jørgen. Det lyder som om vi er i en krop. Ja, Han var det femte medlem af Ninja Turtles. Inden han blev smidt ud for at være fucking bad boy. Og hver. For at være badass. Hvad det er? Og fordi de allerede har en, der er klog på deres hold. Nej, dengang den badass. Badass. Det er det stadig. Ja, okay. Han Han er er jo faktisk, ikke lige så badass. han er faktisk rimelig sexet, det der tøj. Sådan, der er klar bane. Tak skal du have, Marker. Godt gået, når man tænker på, at det var din første gang. Operationen er langt fra slut. Godt lige sige tak, eller Nu noget. er laserne... Er der en første gang, jeg hacker? Skulle Moray være på vej til jeres mødested? Hold kæft, Jacob. Hold kæft, du skal ikke ødelægge. Når vi lige synes noget, så kommer det bare med lortelogik. Og prøv at se, nu knipper jeg. Ikke også? Og I er sikkert, hvorfor spiller I ikke Fighter? Det er lort. Ja. Det er det. Du tager penge, hvis du Jeg snakker kan godt lide Slayer. Fuck din fucking kæft. Jeg vil faktisk ligeglad med din mening. Og du skal ikke bare gøre her. Få den pik væk. Det er ulækkert, det der. De giver lige at bukser på. Ej, det er nogle klamme billeder i forhold. Så tag dem dog af. Det er nogle klamme billeder i Ikke forhold. det problem. Jeg går bare Det er ud nu. kæmpe stort. Ikke så meget kan være under Så til vidt det. jeg husker, skal du hoppe og trykke på cirkelknap og løbe langs rebene. Nej, hun ligger. Hold kæft, bro. Det burde vi næsten filme det der. Jeg kan godt lide, de snakker som om de har en controller. Heldig kan man kunne se det lige der på det der kamera. Ja, nu går frem, og... Nej, vi kunne ikke se din pik, som du viste på kameraet. Okay. Jo, man kunne. Vi kunne godt se. Det ligger meget godt. Så en gang vores venner kommer til at se det her, og så hører de det. Venner. Så virkede det her jo. Så fjender. Ja, der går ligesom ikke andre på den der anstalt ting. End os selv. Okay. Vi har kun fjender. Marie, mureskrollerne. Kan du ikke læse? Gode læsere. Jeg håber ikke, du bliver forstyrret af mit meteoropiske entré. Nej, Murray, jeg har holdt mig i sikker afstand. Godt. Torden, floppet, kender hverken til ven eller fjende. Hold kæft, med dig. Nej, det gider ikke høre. Godt. Kunne du måske kanalisere noget af den rå energi ind i den her sikkerhedskrog? Naturligvis. Det er ingenting for Murray. Hvad laver du?
Ja, det ved jeg nok godt. Det skulle derfor Den ikke. kæver vi ud. Kan man sige det? Den kæver vi seriøst ud, tror jeg. Skal vi bare klippe alt ud? Så bliver det bare en start og en slutning. Det bliver start af Kæft, det lyder som sådan en. Det bliver start af Kasper, der ikke ved, om vi filmer, og en slutning af Kasper, der ikke ved, om vi filmer. Det er ikke rigtigt at svare ham. Nej, Kasper, vi filmer ikke. Du kan godt gå ind foran og vise Du er det. lige i zonen. Okay. Lille Ring kan klare mit enorme læbe. Få den væk! Og lås dørene op indefra. Jeg venter i og med at være på den derud. Kasper, nu gik vi alle nøgne lige nu. Jeg er sokker. Jeg har stadig sokker på. Okay, jeg sokker på. Jeg er nøgen med tennissokker på. Helt op til Jeg har anklen. aldrig sokker på. Nej, det skulle det ikke. Hvad fuck er det? Han er kvinder. Blodtesten. Assistent Fox, som altid smukker uforudsigeligt. Hvorimod I forbrydere er så forudsigelige. I vender altid tilbage til årstedet. Forbryder? Jeg har ikke stjålet noget. Endnu. Hvad er det, du laver? Hvem var det så, der brød ind i aften, så stak af med alle Clockwork-delene? Du har motivet. Er der nogen, der allerede har stjålet delene? Lad nu være med at spille dum. Det er ikke sikkert, det er ham, Carmelita. Den måde, Endnu et blodtest. og de sårede vagter tyder på, at det er en klovband. Jeg er lidt brullet. Klårbanden. Betjent Nela, Det spiller jeg har fyldt givet dig lov til blodtest. at være med på denne vagt, da jeg skyldig kom til sig en tjeneste. Jeg har. Endnu et stort blåt twist. Ej, det er det Der er ikke. en misser, mand. Det tror jeg nu nok. Se på kendsgerninger. Kendsgerninger? Frederik Cooper er lige her. Jeg har fanget ham på hver skærm. Jeg siger bare, at der er andre kriminelle i verden. Cooper! Ham! Nu er vi sej! Stans! Stanser. Kæft, hvor er det smart noget. Ja, nu skal jeg fandme have nogle penge for at gøre, hvad du siger. Jeg vil lige deroppe. Okay, tak for salset. Ting. Hun er fra. Så skal du already vente der. Nu kan hun sgu da ikke kramme os. Ja, hun kommer måske på et tidspunkt. Stop typen! Det her det er lidt underligt sagt, men ikke fordi jeg kigger efter det, men de har ingen bukser på. Hey, kom Okay, tilbage, så kigger jeg din lidt efter det. Altså, render de bare ud. Jeg synes, Altså, Morris underkrop er jo bare bagvendt. Du kan ikke løbe i al evighed. ja, der er kæmpe ret foran. Sej. Så Gigantisk så. Han har kæmpe sokker. Sly har sokker, der går halvt op på læggene. Og så har han trøje på. Og en hat. Men ingen bukser. Nej. Ikke engang stramme hotpants. Er der noget galt med dyre bukser? Nej. Det er noget galt med dyr og stramme. Hey, kom tilbage, din lille. Ah. Wow. Stop typen! Stop! Du kan ikke løbe i al evighed. Ja, ja. Ja. Stans! Nu skal jeg skyde. Hvor er det vildt, mand. Hvor er det vildt, mand. Hey, kom tilbage, Ej, nu din skal jeg skyde. lille. Nu skal jeg kæft. Jeg skal nok finde dig, Cooper. Carmelita er bare sur som altid. Købt nogle store Hun pløkker. er søben med sur. Og denne betjent Nila, var hendes henvisning til Klårbanden bare en fortalelse eller et bevidst spor? Din mor er så sur. Lige meget hvad, så er det eneste spor, vi har til de forsvundne Clockwork-dele. Clockwork. Han var grøn af misundelse over Cooper-klans ry som tyve. Er det upassende at henvise til ham som et monster? Nej, overhovedet ikke. Helt ærligt, hvem holder sig i live i århundredet udelukkende med den intention at udrydde en rivaliserende familie? Forestil dig det had, der fyldte ham, da han først besluttede sig for at erstatte sin dødelige krop med en sjælløs maskine. Og det lykkedes for ham.
Clockwork lever endnu. Den havde jeg ikke. Han fik fat i mine forældre, og jeg endte på et børnehjem. Det var der, jeg mødte mine venner. Bentley, hjernen bag vores udstyr, og Murray, musklerne. Det viste sig, at de var nok familie for mig. Og elsker igen. For 2 år siden troede jeg, at det var slut. Hvor naivt at tro, at jeg kunne stoppe den form for had som et. Og nu er jeg tilbage. Godt nok i småstykker, men truslen er reelle. Er Clawbanden overhovedet klar over, hvad her er stjålet? Jeg ved ikke, hvad fremtiden bringer. Men det skal ikke blive gentagelse af fortiden. Hvis der er en bane, Magnus han taber, og han virkelig laver rage quit, ikke? Så skal vi sige, hvis han råber noget, så skal vi bare sætte det her henover. Det er 3 gange. Det er så... Så skal man også søge noget glas i baggrunden. Ej, hvor er I beep. Ulækker. Hvor er det ulækker. Du sidder og siger, helt nøje. For at få fat i varerne måtte jeg gøre Clawbandens lokale operatør Dimitri et par tjenester. Dimitri er en form for